Nå, Mathias, så har vi fået din bil indenfor. Ja, den trængte altså også til det efterhånden, Anders. Det var... Ja, det var jeg er ikke meget for at sige det, men næsten en måned siden, at jeg har vasket den sidste. Det er helt, helt uhørt. Men ja, I kender det nok, det der nogle gange, så render tiden bare fra det, og så har man gang i noget andet. Så ja, så var jeg simpelthen bare ikke fået noget af det. Så nu har vi jo lige fået en ny anledning til egentlig også lige få rengjort et køretøj grundigt. Og så fordi vi har fået nogle nye produkter, som der kommer i shoppen alt efter når du ser den her video her inden for en uges tid. Så det er det vi skal have leget med i dag. Hvad er det for nogle produkter? Jamen, jeg tænker, at vi kan tage det lige et øjeblik, men der er kommet en shampoo fra Angel Wax med graffini, og så er der kommet en quick detailer også fra Angel Wax med graffini. Så men før vi rigtig kan teste dem ordentligt, så kræver det jo lige, at vi har et køretøj, som der er klar til at vaske og klar til quick detailer. Så det er det der står på programmet i dag. Og hvad skal vi have rengjort med nu her? Ja, men vi skal have rengjort hele bilen, som du kan se, både på fronten og fælgen og sådan noget der. Så i dag der bliver vi nok nødt til lige at hvad det her, hvad skal man sige, gå en lille smule dybere end jeg sådan normalt gør, så i dag så kommer der nok noget kemi med, som vi ikke plejer at bruge, men det tænker jeg også lige meget godt, så man ligesom kan se, hvad for nogle ting kan man overveje, hvis nogle gange, at man skal ordne ens bil, og den er sådan særlig beskidt i hvert fald, ikke? Yes. Det jeg har i her, nu står der syrefri fælderens, men det er Autoland's Trade Wheel Degreaser. Det er en alkalisk fælderens med lidt højere pH-værdi, så man kan blande for tynden til alt efter, hvor beskidt fælgen er. Nu er fælgen her. Eller hvad det hedder, blanding her, det er sådan noget 1-10. Og det er sådan, det er meget godt til den stand, som fælgen er i her i hvert fald. Nå, Anders, som du kan se, så er der jo nogle fælge, som der er sådan lidt mere medtaget end andre, og nu bagpå, der har jo ikke nogen skivebremser, det er jo bare en trummel. Så vi ser her, hvordan hjulet her foran, det bare er sovset ind i bremsestøv og snavs, og hjulene de er bare mega beskidte. Jeg må godt se, det trænger til en tur. Ja. Så det jeg starter med at putte på, det er rebound på dæksiderne. Og så fortsætter jeg med den syrefri fælderens. For det er rigtig godt og grundigt på fælgene her. Godt ind i baljerne. Og så starter jeg lige med at få... Prøv at se, hvordan skidtet det bare allerede render ned. Ja, det kan man også. Så starter jeg med at få rengjort dæksiderne. Og så når jeg har rengjort dækside, så passer det meget godt med, at så har det stået arbejdet. Godt fælderensen her. Ja, så man kan også se nede på jorden her, at der kommer nærmest nogle sorte pletter her. Ja, lige præcis. Det trækker virkelig, virkelig noget af. Og man kan også virkelig se her på dækket her, hvor det skidt. Hvor skidt dækket er, i hvert fald på det stykke hernede. Sådan der. Og så tager vi lige spulen lige en enkelt gang af her. Det kommer jeg nok til at score flere gange her, tror jeg. Og hvis du ser herinde, Anders. Det hjælper meget godt, Anders. Herinde på hererne. Der har vi jo fælgeforsegleren Shield, har jeg haft lejet lidt med fra Autoland. Ja. Sprøjtet på. Ikke sprøjtet på, men påført for et par tusind kilometer siden. Og så er hjulene så ikke engang, og så er de jo så ikke blevet vasket.
Og man kan sige, Shield og sådan en, en fælderens med høj pH-værdi er måske ikke, måske ikke nummer et, men, men det ser ud som om, at den stadigvæk er på overfladen. Så det er faktisk meget godt. Jeg giver lige en tur mere af den her. Fordi nu skal jeg til at berøre fælden. Nu har jeg i hvert fald fået det meste af snavsen af, så nu er det sådan set bare lige den film, som der sidder på overfladen. Og det man kan gøre, hvis man har nogle fælge, hvor at designet er lidt lukket, så det kan være svært at sprøjte fælderensen ind bagved, det er, at man kan spraye fælderensen direkte på fældbørsten, og så simpelthen få den på berørt overfladen. Skyller du den her undervejs, fældbørsten her, men du kunne også støtte den i en blanding med noget vand? Ja, det kunne man sagtens. Altså, sagtens har fyldt min fældspand op med vand, men lige i dag, der er lidt doven, der gider jeg ikke det. Så det kan man gøre, som man nogle gange har lyst til. Det vigtigste det er, at man får snavs ud af undervejs på en eller anden måde, og man gør det på den ene eller den anden måde. Det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Ja. Bare man får det gjort. Og så igen, så bruger jeg en vilkårlig detailingpensel til frontlagerne. Bare lige for dem berørt. Og det man kan se, der skummer, jamen det er, hvad det hedder, fælderensen. Godt med sæbe. Glidende latter i den her Wheel Degreaser. Så er der nogen, der siger, Mathias, du bruger jo ikke en af de der, der skifter farve. Og det er rigtigt, det gør jeg ikke lige i dag. Fordi at på fælge, som der er så beskidt her, så er at de her fælgerense, som der har det her farveskift her, de har ikke nok, rensekraft. Så det her med at fjerne metalpartikler, det er ikke noget, jeg lige koncentrerer mig sådan lige om nu her. Der vil jeg gerne have skidt og snavs væk. Og så når jeg har rengjort fælgen for skidt og snavs, jamen, så smider jeg en flyverrødsfjerner på i stedet for. Sådan så at jeg får fjernet metalpartiklerne den vej. Så kunne man jo så argumentere for, at så kunne du bare behandle flere gange med fælgerensen der. Med farveskift. Ja, det kunne jeg sagtens godt. Eller det kunne jeg sagtens gjort. Men typisk så er sådan en alkalisk fælgerens, som du selv blander. Den er langt billigere end de her fælderenser med farveskift. Og de to så er flyverrustfjernerne, de er også billigere. Nå, jamen, så skal du bruge samme produkter, eller så skal du bruge to forskellige produkter og sådan noget. Og så bliver det jo meget dyrere. Det tror jeg faktisk ikke engang, det gør, hvis du prøver at regne på det. Sådan der. Når jeg så har fået rengjort overfladen, så tager jeg så blot tonic i det tilfælde her, som der er vores flyverrødsfjerner. Og så får den et fint lag af det. Fælgene de kan stå og hygge sig med det, indtil vi påfører forvasken og lader det trække af med det. Så men, vi skal ikke berøre fælgene yderligere. Nu skal den her bare have lov til at stå og arbejde. Så vender vi tilbage til den, når det er, at vi spuler ind i vand. Jeg kan så sige, en enkel fordel i hvert fald ved at bruge den der alkaliske kontra den der, det er lugten. Ja, det kan man også sige. Og jeg vil sige, i langt de fleste tilfælde, jamen, så fjerner den her, den fjerner også bremsestøv. Hvis man rengør ens fælge hyppigt, jamen, så har man ikke behov for at skulle have et produkt, som der sådan går direkte efter metalpartiklerne. Så fordi ja, de lugter lidt af, eller meget af rødden dæk, ikke? Yes. TFR. TFR. Traffic Film Remover. Trafikfilmsfjerner. Hvornår skal man bruge det? Jamen, hvornår skal vi bruge det? Jamen, det er sådan et produkt, som du finder frem, når din bil den er ekstra beskidt. Det er noget, hvor vi går op i pH-værdi, og vi får en masse
rensekraft. TFR, det er nogle af de kraftigste, hvad skal man sige, rengøringsmidler, vi har, som der går efter ting, som der sidder meget godt fast. Så rigtig godt til insekter og mange andre ting, men man skal også bare huske på, at det kan også godt være med kompromis i forhold til en lakforsegling, fordi det kan være lidt hårdt ved det. Altså nogle af de her syntetiske forsejlere og keramiske coatings kan godt holde til det, men det er ikke noget, man skal nødvendigvis bruge hver gang, men en gang imellem, og hvis der går lang tid imellem, man får vasket bilen, så kan man godt bruge den. Nu lige i det her tilfælde her, fronten den er fuldstændig badet ind i insekter, og jeg kunne selvfølgelig godt have brugt en insektfjerner, men den vil bare, altså, de fleste insektfjerner er gode nok til alt dagligdags. Men det her, det er sådan lidt mere af dine sådan ekstreme eksempler, og det er simpelthen siddet så lang tid, så der skal altså et produkt på, som der har noget bedre rensekraft, og der kommer sådan en trafikfilmsfjerner her ind i billedet. Skal vi lige tage et kig på fronten her? Ja, tage et kig på fronten, så kan jeg fortælle, at den her den er blandet i 1-10, så ret kraftigt. Og efterhånden, som man påfører produktet her, så går der ikke langt, så kan du se på insekterne, så begynder de at løbe. Så hvad skal man sige, effekten af det er der lige med det samme. Og det er igen det her, når vi leger med. Men det er en type produkt, der husker på, at det er kemi, vi bruger. Så kemi, det er kemi, så vi skal være opmærksomme på, hvordan det virker. Sådan noget her, det må ikke tørre ud. Og det må ikke tørre ud på plastik. Selvfølgelig heller ikke på lakken. Fordi tørrer det ud, jamen, så kan det godt give nogle permanente stæng, som på plastik. Det kan du måske slet ikke fjerne. Og på lakken, så kan det skade overfladen, klarlakken, sådan så man skal polere på det. Og det er jo ikke det, vi vil, bare fordi vi skal rengøre vores bil, fordi den er beskidt. Så husk, hvis det er, at I bruger nu den her, det er Autolances Trade Traffic Film Remover TFR. Så brug jeres sunde fornuft. Af samme årsag, så er jeg trukket indenfor i dag, solen den skinner. Så ikke noget med nogen varme paneler, og lad det ikke tørre ud, som sagt. Så, men nu tager jeg den lige på fronten og på spejlene. Blot tonic, som jeg brugte på fælgene, dem har jeg også puttet op på siden af bilen her. Så der kan du allerede se her. En måned siden, jeg har vasket bilen, ikke også, ikke? Og så kan du se, hvordan den bløder bare af metalpartikler. Og det ser ikke sådan der ud, bare fordi at hvad skal man sige, at væsken den er rød. Det ser sådan der ud, fordi at den reelt set arbejder og opløser noget. Så nu kommer Frederik. Hvad så, Frederik? Jamen, jeg skulle bare lige hente noget kemi. Du skal ikke pille over i fars kemiskab. Åh, jo. Er der en med TFR? Fantastisk. Ja. Kan du se, hvordan det fungerer? Ja, det kan. Og sådan en front nu her, nu er det jo side. Hvad er det side nu, Anders? Vi optager i real time, uden nogen som helst. Hvad er blandingsforhold? 1-10. 1-10, okay. Så forholdsvis kraftigt. Skal jeg lige slange noget her. Men hvad tænker I derude? Hvad er sådan noget TFR der? Er det noget, I tør at rode ved, eller er det for farligt? Eller vasker I jeres bil så ofte, så det aldrig nogensinde bliver bevægtigt? Lad mig prøve at høre nede i kommentarfeltet, hvad det er, I tænker om sådan en type produkt. Starter jo selvfølgelig heroppe, hvor det var, jeg startede på sidespejlet. Og som du kan se nu, Anders, så er der ikke andet end en vejfilm tilbage. Den ser ren ud. Ja. Så sidder igen her. Hvad med insekterne hernede her? Jamen lad os prøve at kigge, hvad vi skal over på den anden side af mig og stå. Så kan det også være, at jeg sprøjter noget vand på dig. Du har det her felt her. Så
det var en måneds insekter fjernet sådan lige med et snuptag. Det må vi se. Så det ser jeg også. Så er bare lige det sidste spejl. Inden vi lægger kalorier i blød. Hvad med sidedøren og så videre, hvor du har påført? Hvad venter du med det til? Jamen, nu har jeg jo flyverårsfjerner. Den i det her tilfælde her, der påførte jeg den bare på tør lak. Ja. Spuler lige af jer først. Tør lak er med flyverårsfjerner er at foretrække, også selvom den skulle være lidt beskidt af film. Fordi det er, at når vi først vi har vedet panelet til sådan der, og så vi putter flyverustfjerneren på, jamen så er der væske på overfladen, og så er det svært at være hæftet, og så løber det simpelthen for hurtigt af. Så en god idé, det er, hvis man gerne vil behandle på flyverust, put den på tør panel. Det helt rigtige er faktisk at vaske bilen, sørge for, at panelet det så er tørt, og så spray det på, sådan så den ikke skal arbejde sig igennem skidt og snavs, men det her, det virker også. Selvfølgelig bare ikke lige så godt, men godt nok, vil jeg sige. Så man putte dit forvaskprodukt ud over, som vi gør nu her. Så spuler du metalpartiklerne af, når de er opløst. Det spuler du af sammen med din forvask. Hvad for et forvaskprodukt gør du med? Jamen, nu når bilen den er særlig beskidt, så bruger jeg et produkt også fra Trade-serien fra Autoglans, som der hedder Truck Wash. Og det er sådan et produkt, som der er blevet udviklet til at rengøre køretøjer, som der er særligt beskidt. Altså det har altså noget mere rensekraft end den almindelige pH-neutrale shampoo. Jeg vil sige, den er sådan lidt over i den sådan TFR-genren her, bortset fra at det er en, hvad skal man sige, en skummende version, så man lettere kan, hvad skal man sige, påføre den ud over hele bilen. Den har også en affægtende effekt, så for eksempel hvis man har et køretøj, det kunne være en gravemaskine, traktor, når man bruger det her, så har det også en fedtopløsende effekt. Og det kan i hvert fald være på sådan en type køretøj der. Og jamen, den bruger jeg fuldstændig ligesom jeg bruger hver anden forvaskeprodukt. Men igen, det her med at være lidt forsigtigt, det er også et produkt, man skal være lidt mere forsigtigt med, sådan i forhold til vind og vejr, fordi det kan også godt give nogle aflejninger, hvis det får lov til at sidde på nogle steder for lang tid. Så det skal også bare have lov til at, hvad skal man sige, blive fordelt ud over bilen. Yes. Hvad så, Mathias? Har jeg blandet for tykt, eller er skumlansen for god? Ej, skumlansen den er skide god. Man kan sige, det er igen også det her med, hvor tyk skal forvaskeproduktet være. Det her, det kan være, at det måske er sådan lige på den tykke side, fordi det er også så, selvom det ser rigtig fedt ud, når det er sådan rigtig flødeskumsagtigt, så gør det også bare, at Hvis ikke det sådan rigtig kan klister fast til overfladen, som den her den gør, jamen så kan skummen den kan blive for tung. Altså det vejer jo også noget, når vi putter det på. Og når det så bliver for tungt, så render det simpelthen for hurtigt af. Så det kan godt være en god idé at lege lidt med det, sådan så man, når man påfører, at man får påført det til sådan en jævn film, sådan så at det bare ligger som sådan den her hinde ud over hele bilen, så er det der, hvor det fungerer bedst. Så kan man så sige, at hvis bilen den er godt beskyttet, så kan det jo også godt rende lidt hurtigere af. Men det betyder så også bare, at sådan helt generelt, at vores bil den er nemmere at rengøre, og så er det jo ikke noget problem. Så, men i det her tilfælde, her hvor man gerne vil prøve at optimere en lille smule på rensekraften af det produkt, som man engang bruger, jamen, så kan man godt lege en lille smule med justeringen. Både på skumlansen, men selvfølgelig også i reservoiret her. Alt efter hvor flot en film man forsøger at få.
Og igen, det der, hvis vi skal tage det der med hvor tungt det er, du kan jo se her allerede, Anders, at det er lige til den tunge ende, fordi nu er det siddet hvad? Et par minutter. Et par minutter, ikke også, ikke på front, når det er allerede løbet af den lodrette flade, ikke også, ikke? Så det er måske sådan lige til den tunge nok ende, ikke også, ikke? Et godt eksempel på rensekraften, det hvis I kigger på hjulet, det er det her med vilje ikke rengjort først, fordi at det er sådan en midlertidig stålfelt, jeg har på. Men hvis I ser på dækket og hernede, hvordan den virkelig trækker snavs ud af. Og det er ikke normalt, at man ser det med et forvaskeprodukt, at det kan det. Så det vidner lidt om, hvad det er, man har med at gøre. Ikke nogen forvask uden at lige huske at berøre nogle områder, og specielt det her med, når det er et stykke tid siden, vi har fået vasket bilen, så kan det være en god idé lige det der med at gå rundt med en pind. Personligt er det ikke noget, jeg gør hver eneste gang, men jeg gør det måske sådan hver anden tredje vask, og det er simpelthen for at man lige sørger for, at man ikke får nogen opbygning af snavs nede i rodelister og så videre. Så det er det, vi gerne lige vil have væk. Og specielt også i de der områder der, Anders, hvor at vi selvfølgelig aldrig nogensinde er lige så gode til at komme med vaskehånden, som penslen her kan. Er der også noget glidemiddel i den her shampoo her? Ja, men det er der. Det er der. Det er, den er rigtig dejlig fedtet overflade, så det er den helt fedt. Og igen det der med, hvis nu at, nu kan du se her om, hvordan den trækker snavset af, det kan du se dernede på skummet dernede, Anders. Hvis det nu er, at man bruger truck wash et sted, hvor at det hele det tørrer lidt hurtigt ud osv., så er der heller ikke noget galt i, at du måske lige ændrer lidt en smule i dit setup, og så du måske arbejder på lidt mindre områder ad gangen. Det er helt legalt, så du kan følge med hvad det hedder, med solen, med vejret, og tingene de ikke kommer til at udtørre for dig. Så, men det er lidt med lidt dårlig samvittighed, jeg vasker i dag, vil jeg sige, fordi at eller med, der er gået lidt for lang tid med at vaske, men vi har bare haft så meget lige på det sidste, vi har gået og rodet med af projekter. Men det er mega fedt, når der så kommer sådan et nyt produkt, der man skal rode med, at vi så lige kan komme tilbage og så få den rengjort grundigt, fordi der er jo ikke noget, der er ikke noget bedre end at sætte sig ud i en bil, som der er ren og pæn. Jeg ved ikke med jer. Eller med dig for den sags skyld, Anders, der. Men jeg kan godt, når jeg sidder i min bil, og den er fuldstændig ren, så kan jeg godt sidde, hvis jeg for eksempel skal køre ud fra et kryds eller sådan noget der, eller holde et lyskryds, så kan jeg da godt kigge på mine medtrafikanter og se, om de reelt set kigger på mig. Altså ikke om de ikke kigger på mig, men selvfølgelig om de kigger på bilen, og de tænker, åh, jeg var den blank, fordi jeg har jo brugt noget tid på at få den ren, jo. Sådan. Så. Jeg vil sige, så glad er jeg trods alt ikke, Mathias, men jeg har faktisk, efter at bilen er blevet vasket og så videre der, så jeg begyndt at lægge meget mærke til andres biler. Ja, men det er også rigtigt. Er de lige så vedligeholdte, som den, jeg kører i? Altså, hvis det nu var, at jeg var en smule mere, havde noget, der var en smule mere sexet end en Clio, så kunne det også godt være, at man måske gik mere op i det. Så jeg synes også, at jeg har rengjort min bil og sådan noget der, det skal, altså, okay. Se det! I kan da se det, når det bliver rengjort. I må godt være lidt misundelige. Nu vil jeg så sige, den bil, jeg har fået mest opmærksomhed i, det har været i en livvogn fra Light League. En livvogn fra Light League? Ja, det tror jeg, det er. Så er os. Og den var altså ikke hverken velvasket eller velplejet. Kan også godt lige tage viskerbladerne, hvis det er, at du bruger dem, lige tage og så lige få dem rengjort godt med penslen. Nu kan jeg se her, hvordan der også trækker noget skidt og snavs ned i. Fordi det, du skal huske, når du bruger dine viskerblader, de opsamler jo alt det der skidt og snavs, som der sidder på ruden, når du spuler eller
når du bruger væsken, ikke? Det føles rart. Det føles rart, at endelig få vasket lidt på den igen, fordi at det var altså. Man kan vel sige, at Mathias, ulempen med, at man venter lidt for lang tid mellem vaskene, det er, at man er nødt til at bruge de her lidt kraftigere kemikalier. Ja, men det er det. Så man, det er man det, egentlig det, kunne have nøjes med at køre med noget mere sikkert. Ja, lige præcis. Altså, man bør jo slet ikke skulle ud i de her ekstremer her. Så, men jeg synes også, på den anden side, nu har vi det. Og man kan sige, nu nogle af de produkter, som vi bruger, jamen, der er ret mange af vores erhvervskunder, der bruger det, netop fordi, at de får nogle... De får nogle biler ind, kundebiler, eller deres kunders biler ind, som virkelig trænger til måske samme eller større behandling end min lige gør i dag. Så jeg synes egentlig også, det var meget sjovt lige at vise, hvad produkterne de også reelt set kan. Så, Der er også forskel på, hvornår man kommer ind i bilpleje, kan man sige. Hvis man først får øjnene op for det, når man har en 2 eller 3 år gammel bil, så vil den vel se ud som kan man sige, ja. Hen af det her, eller værre? Jo, det kan den godt. Altså, det er jo selvfølgelig, når vi leger med den her type kemi, det er måske aldrig nogensinde, altså, det er nok ikke der, man skal starte, vil jeg sige, medmindre at man egentlig også lige sørger for at få læst op på, hvad det er for noget, man går og leger med. Så, nu vil jeg lige holde en pause på snakkeriet, og så lige få spulet produktet af her. Yes. Der er noget beskyttelse på ruderne, der stadig er der i hvert fald, kan jeg sige. Ja, man kan sige, jeg har sådan mod normalen har brugt mine viskerblade, men man kan faktisk ikke se, selvom jeg altså nu efter den der Art Truck Wash, det har rengjort overfladen, så normalt så vil man jo kunne se den der linje der, hvor at viskeren den kører på, men ikke engang den kan man se. Så det er noget heftigt stads. Noget af det, hvor det afslører det allermest kraften, det er, hvis du kigger på området hernede. Det er jo bare der, hvor du får opsprøjtet for at få dækket, ikke? Også ikke, hvor bilen er beskidt. Og den er jo nærmest så ren, så jeg kan ikke se, hvorfor jeg måske skulle berøre overfladen. Altså, der er jo stadigvæk en smule vejfilm, man lige skal fjerne med vaskehånden, ikke? Men ellers så... Altså, der er bare nogle muskler i. Mens Mathias han lige får vasket færdig, så må vi lige supplere lidt op nu her. Så er det kaffetid. Så er der kaffe. Er det min den der? Det er din. Jeg har hentet. Nå, jamen, det er status efter et spul med truck wash. Og altså man kan sige, der hvor der stadigvæk er noget forsakling tilbage, men der perler den vandet rigtig flot. Du kan se på den forfra den anden side her. Kan vi sige, det sidste, som jeg påførte bilen, vil jeg finde, skal jeg købe det? Nej, det har jeg faktisk herovre. Det sidste, jeg påførte overfladen, det var SP1 fra en måned siden. Og hvad er SP1? SP1, det er sådan en keramisk topcoat på spray her. Nu er det så godt nok en af de tidlige samples her. Den fås i en 250 ml i dag. Fik du det med? Jeg fik det med. Ja. Så det er rent til den vandperlende effekt, som du ser sådan lige nu her. Og det er jo så gerne den, som... Når vi bruger Angel Waxes produkter her, så er det jo gerne, hvad skal man sige, det som vi ser her, nu lige i det her eksempel her, det er jo gerne det, som vi skulle have styrket. Og det skulle, vi skulle også gerne have en oplevelse af, netop fordi der er graffiti i produktet, at, øh,
at der skulle være ekstremt meget, hvad skal man sige, smørmiddel, glidemiddel i produktet, sådan så at man er særlig skånsom, når man vasker. Så nu tager en af de steder, hvor der ikke er så meget effekt tilbage af det, så der, hvor vi måske kan se lidt boost. Ja, det er jo det, man kunne se, kan man sige, særligt på den nederste tredjedel af døren. Nederste tredjedel af døren, jeg synes også, der er lidt her på fronten her, hvor jeg vil sige. Den nederste tredjedel og bagklappen, der så her, hvor der er lidt aftagende effekt på det her? Ja, i hvert fald nu, der sidder jo sikkert nok også en eller anden film hende på overfladen, som vi så samtidig vasker af, ja. Samtidig med, at vi påfører en eller anden forsegling. Så man kan jo se, hvordan det ser ud nu her, og den effekt skulle vi jo gerne kunne få boostet. Men skal vi ikke prøve at hoppe ud i det en gang? Yes. Nu det her, som I får lov til at se derhjemme, det er sådan meget, det er jo live og førstehåndsindtryk. Lad os se en gang her. Vi skal have to hættefugle til. Nu skriver de så en halv spand. Det er jo så bare et spørgsmål om det er en 5 eller en 20 liters spand. Så men den siger to hættefugle af den her. Fyld spanden halvt op med vand, put to hættefugle i her, og så med en hård stråle, som vi vist egentlig nok også plejer at gøre i mange tilfælde. Hvad det hedder, topper op. Yes. Jamen, hvis vi starter med noget vand. Jeg synes, der var et eller andet hernede i spanden. Det er det, du bringer. Det skal vi hoppe af. Godt nok. Jamen, lad os se en gang her. Nu har de så godt nok, altså Angel Wax har jo lavet sådan, så det er jo sådan en der, hvor du kan Sige på den der måde. Det er også, men lad os lige prøve en gang at se, hvordan det er med de to hættefugle. Gang siger man, til at gøre det. Så nu ved jeg ikke, nu er det jo grafin, så, og i deres quick detailer, der siger man, skal omryste den først, og man kan faktisk godt se, at der er en smule bundfald nede i det, altså som der er, altså, det er ikke råmaterialer, man vil. Så det er en god idé at ryste shampooen også. Ja, det tror jeg i hvert fald, yes. vi lige skal gøre i det tilfælde her. Så det var en enkel hætfugl her. Det ser mørkt ud. Det ser meget mørkt ud, ja. Og to hætfugle. Sådan der. Så skruer vi det her på igen. Og så tager vi vi har den her vaskehånd i uld. Den bruger vi også. Og så tager jeg lige, fordi nu er det her sådan en forsegler-shampoo. En god ting med de her forsegler-shampoos her, det er at tage en lille smule, lige at putte det oven i selve vaskehånden. Så det er lidt ligesom at komme med lidt karamel ud over isen. over isen, ja. Og det er bare med den her type shampoo her, er min erfaring her. Nu ved jeg ikke, hvordan det er med den her, men sådan helt generelt, når der er forsegler i, så er man lidt mere, man er lidt mere direkte med påføring af den del, når man har puttet en lille smule i handsken. Så, yes. Men det var den her, og så skal vi have noget vand i skyldspanden, og så skal vi have, skummet den her op, og så går vi i gang med at vaske. Yes. Kommer du kørende? Kommer jeg kørende? Så er vi klar med en vaske og en spølskab. Hvad er en spølskab? Og så var det noget med at så få, hvad skal man sige, skummet shampooen godt op. Så lad os se, hvordan det er. Sådan der. Så er der noget omkring, om man skulle skylle af undervejs, man skulle vaske et panel af gangen, eller hvad måtte vi? Det kan jeg ikke huske, hvad der stod på. Lad os se en gang her. Directions. Der var det med rystflasken. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Så der er ikke noget sådan særligt, vi skal være opmærksom på. Så det tænker jeg. Så er det sådan, vi gør det. Det kan også være den bedste måde at lære fejl på, det er at prøve sig frem. Prøve så lidt fra. Nu kan man sige, sådan et produkt som en shampoo er vel ikke noget, hvor man kan gøre. Nej,
Er det for mange ting forkert? Det er ikke der, hvor man kan lave den største skade. Så det er i hvert fald ikke min erfaring. Hvad så? Hvad føler du? Altså, der er ingen tvivl om, at det føles meget sådan... Altså, det, vi er over i den der, hvor det hele det føles glat og lækkert. So far, i hvert fald. Lad os lige se her. Oh yes. Den er super glat. Ingen tvivl om det. Og det får du til at lyde som noget positivt? Ja, men det er det. Det er det. Altså, det, som vi gerne vil have, når vi vasker vores bil, det er, at der skal jo helst gerne være så lav en friktion mellem vores vaskemedie og lakken, fordi at så nedsætter vi risikoen for at riste den undervejs. Så ja. Det, som min erfaring er med hvad skal man sige, shampoos med forsegling i indtil videre. Og det er sådan set stort set dem alle sammen. Ikke shampoo med voks, men shampoo med noget forsegling, om det er CO2, eller om det er polymer, eller hvad det nogle gange er. Det er, at den er godt nok glat. Også her bare, når jeg... Ja, når du skyller i. Yes. Det er, at de skummer ikke sådan super meget. Men det her, det er faktisk okay. Men det kan også godt være, altså det er jo igen også det der med, hvordan producenten får formuleret produkterne, ikke? Kan det også være, nu kan vi prøve at se her med et par minutter, om den stadig har noget skum tilbage, ja. Eller om det er... Eller om vi skal skumme den op igen. Ja. Så, men jeg synes, god ting allerede, det er det der med, at vi skal ikke vaske et panel af gangen, og så skylle noget af en opkund undervejs. Jeg er mest fan af den anden måde her, at man vasker hele bilen, og så spuler man det hele af til sidst. Yes. Det ved jeg ikke med dig. Det ved jeg heller ikke med jer derude. Hvad foretrækker I? Foretrækker I, at man vasker et panel af gangen, eller kan I godt lide det der med, at man vasker hele bilen, og så tager man og spuler den af til sidst? Altså, man kan sige, med det her produkt, så er det jo ikke som om, at man ser effekten lige med det samme, at vandet trækker sig sammen og løber af, synes jeg. Nej. Hvilket man gør med nogle af de her andre produkter, ja. Hvor du skal tage lidt af gangen og så skylle panelet. Ja, lige præcis. Så det visuelle indtryk får du ikke lige med det samme, når du kører med den. Det jeg tror, vi skal huske på her også, det er, hvor meget produkt er det egentlig, vi har brugt. Så brugte altså kun 2 headfulde. Ja. Og der er mange af de andre shampoos, der bruger man altså væsentligt mere af produktet, for at få den her effekt. Så jeg tror også, så et det er, hvad vi ser nu her, men det andet det er, hvilken effekt man så kan få, hvis man skruer op for det hele. Ja. Så, men egentlig bare lige tage det omkring den shampoo her. Den kan bruges på alle flader, som der er keramisk forseglet, vil jeg sige. Du bør nok have en keramisk coating på. Det kan den bruges på. Og selvfølgelig også, hvis der slet ikke er nogen forsegler på. Jeg vil sige, hvis det er, at du har en eller anden syntetisk forsegler på, nu ved jeg godt, nu kommer vi nok til at udelukke nogen. Prøv at se, hvordan den stadigvæk er skum i spanden. Så ved jeg ikke, hvad noget er til. Jo, hvis du har en eller anden syntetisk forsegler, så er det nok ikke den vej, du skal gå. Her kan jeg jo sagtens se, at når jeg kører hen over overfladen, at så trækker det sig sammen. Men det er jo selvfølgelig en kombination af min forsegling, som jeg har nedenunder, og selvfølgelig også shampooen, og af det bliver rengjort. Det er sådan der. Mathias, kan du uddybe det her syntetisk forseglet? Det er jo et vidt begreb, tænker jeg. Ja, altså sådan og det er måske ren individuel rådgivning, man skal ud i, og ja, hende, hvad for et ja, produkt, altså, man har brugt. Hvis vi nu kigger på vores, alle de her lakforsegler, vi har, sådan, hvor vi bare kalder dem for en lakforsegler, det er sådan noget som det. Fusocoat og sådan noget, ja, det er også en syntetisk forsegler. Så det er nok ikke lige der, man sådan skal bruge produktet, fordi det er bare, altså det er igen også det der, man skal passe på med at ikke at blande nogle teknologier sammen. Det kan nogle gange godt gøre mere skade, end det gør gavn. Så
Men er den udviklet til noget specielt, den her? Det var det snakker vi lidt om, ikke? Mm. Jo, altså, den er jo udviklet til at gøre, hvad skal man sige, eller den er udviklet til, nej, det vil sige, det er, grafen gør overfladen glat. Og ved at man putter grafen i en shampoo, så gør man shampooen mere glat. Altså, at man nedsætter, hvad skal man sige, den friktion, der er mellem lakken og ens vaskemiddel, og at vi herved så er vi mere skånsomme, når vi vasker bilen. Det er sådan det primære. Altså jeg ved faktisk ikke engang om de skriver om der er noget forsegling i af nogen art. Jeg synes ikke, der bliver samlet så meget skidt op i den der handske der, var jeg ved at sige, at altså den er så ren min af bilen, at ja, altså, det var det, jeg sagde nu, vaskede med truck wash aller først, ikke også, ikke? At den er sådan rimelig, den er rimelig ren allerede nu, så det er jo et godt tegn. Og så kan man sige, det at den er så ren, det gør vel, at du tager hele dørfladen og ikke venter med den nederste tredjedel, som man måske ellers ville. Ja, det vil jeg også sige. Altså det igen, hele tiden det der med at bruge den sunde fornuft, hvor det er fuldstændig plader til med mudder, så del det op. Skyl din vaskehånd lidt oftere. Eventuelt have en vaskehånd, hvor er dedikeret til den nederste tredjedel af bilen. Der er flere måder at gøre det på. Og Mathias, så vil jeg nå hele vejen rundt. Så er vi ved at være ved vejs ende, ja. Så men indtil videre er det en god oplevelse med Atomic Shampoo fra Angelwax. Ja. Helt sikkert. Masser af glidemiddel. Så der er det rensekraft, som jeg udenbart tænker, der skal være i en god shampoo i dag. Så det er ikke dumt, men helt klart det der glidemiddel der. Det er det, jeg sådan lige hæfter mig med, sådan allerførst. Ja. Nå, så skal den tørres. Så er der tid til at blæse. Så kom vi ind i studiet. Så kom vi ind i studiet med noget lys på. Og altså prøv en gang at tage et look hen ad den. Og den er altså kun vasket med graffiti shampoo her. Der må jeg bare sige. Nu stod vi derude i dårligt lys, og når man lige får lys på, og igen det der med, hvis man kører mod solen, så ser man, hvad det her shampoo den kan. Altså, Atomic Shampoo, det handler om glidemiddel. Og så handler det om, at man får et fantastisk vådt look efterfølgende, det må jeg sige. Så det er ret imponeret over. Så sådan i forhold til, hvad jeg sådan lige troede, det der med, at vi har gør med en shampoo, som der er altid tilfører noget graffin til lakken, det, hvis det var, jeg lige gav udtryk for det, det beklager jeg, fordi det havde en eller anden. Sådan er det jo gerne, når man indfører en eller anden ny teknologi, og man putter det ned i nogle produkter, så er det også gerne noget, man overfører til lakken. Men det er det altså ikke i det her tilfælde. Der handler det om noget andet. Så det kan på en eller anden måde kan jeg egentlig også godt lide det. Fordi indtil videre har jeg, som jeg nævnte tidligere, så har jeg ikke set altså shampoo-delen i de her produkter, hvor der er forsegler i. Den er ikke så prangende. Og det her, det er sådan lidt. Der er lidt det modsatte, at shampoo-delen, den er sgu god, altså. Det er den. Og så, specielt når man får det her look her, det ser mega godt ud. Så tommel op for det. Så nu er det tid til hvad det hedder, til quick detaileren, Anders. Er der overhovedet behov for den? Nu bliver det spændende at se, om det, hvad den kan gøre, om man rigtig set, om den kan blive glattere og mere våd i looket. Men lad os prøve at se. Det er spændende at se. Lad os prøve at. Nå, right. Hvad har vi? Jamen, så kom vi over til Atomic QED, som der er quick detaileren med grafin i.
Og AngelWax, de siger selv, at man skal huske at omryste den, for der kan altså godt være noget af det her reelle bundfald. Og så, nu kommer vi over og snakker omkring noget af det her reelle beskyttelse med grafene, som der er mange, der nok egentlig vil synes, at det er det, der er det sjove her. Og det er det, som den skal kunne, altså gøre overfladen glattere, mere glansfuld og hjælpe med at være smudsafvisende. Yes. Påføringen, det foregår med 2 mikrofiberhåndklæder. Vi skriver AngelWax, så det tænker jeg også, at det er det, vi gør. Hvor at vi har et håndklæde. Nu er de her Laser Edge 320 fra Autolance, hvor man påfører på mikrofiberhåndklædet. Og så fordeler man det på panelet, og så tørrer man af med det samme. Skal lige være helt sikker her. Bum bum bum, shake bottle well, ensure that the surface has been treated, it's cool to dry, og man må aldrig nogensinde påføre det i sollys. Ja, men den er god nok, og man kan putte den i lag, forstået det på den måde, at du kan bruge det lige så tosset du har lyst. Så efter hver vask kan du bruge den, og så lige top hele molevinen op. Så skal vi lige se, hvor meget vi har i her nu, når jeg starter. Der er sådan en flaske her. Ja, nu er den jo helt fyldt op, ikke også? Jo. Så, men så kan vi lige prøve at se, hvor meget der går til. Gummihandske. Det må vi heller lige huske. Der er nogen derude, der har været efter mig. Det går ikke. Men nu er de jo også blevet hængt op, så det er nemt tilgængeligt. Ja, lige præcis. Hoka Premium holder til nitrilhandsker. Ja. Og det er igen også det der med, når noget det er let tilgængeligt, så bruger man også gerne. Men nu glemte jeg det, så den holder ikke rigtig med. Nå, Anders, hvad tænker du om alt det her med ny teknologi? Altså, jeg tænker, det er jo spændende. Det er jo det, der gør, at der er lidt udvikling i tingene. Ja, lige præcis. Der skulle vi jo have kørt med den velkendte skildpad endnu. Ja, lige præcis. Så har vi brugt Turtle Wax alle sammen. Ej, ikke noget rundt om Turtle Wax, men det er jo bare sådan, det er. Nå. Men, du har sprøjtet lidt på. Påfærd med en håndklæde, og så tørt. Hold op. Altså, overfladen den bliver grotesk glat. Det gør den altså. Der er ikke nogen tvivl. Prøv at mærke her, Anders. Prøv lige at mærke med lappen. Ja, du skal nok gøre det med oversiden. Oversiden af din. Kan du mærke det? Det er glat. Det er sgu vildt nok. Og det er sjovt, man kan mærke det bare ved siden af panelet her ved siden af. Ja, der er mega meget funktion, og så herovre, der er... Ja, så kan man sige, det bliver måske endda næsten mere tydeligt. Det kan være, man kan få lyden med, Mathias, med dine handsker der. At man kunne høre her, hvordan den næsten sidder fast. Ja. Ja, det er en markant forskel, det er der altså. Det er det. Så looket, nu har vi lige vasket med graphene shampoo. Det er måske lige svært at se, men det giver nok meget mere mening, når vi har påført hele bilen. Men altså, som sagt, et spray, man kan sige, første gang man påfører de her, der kan man godt lige give dem et par sprays, fordi så væder man lige overfladen ind, men så ellers de næste gange, så er det bare et enkelt spray, fordi så er overfladen, den er jo fugtig. Så, og så er det ellers at påføre her, og det er, altså jeg kan mærke, når jeg påfører den sådan her, så virker den faktisk sådan lidt grippy, altså der er lidt modstand i kluden, så det er ikke sådan en glat fornemmelse at påføre den, så nærmest tværtimod vil jeg sige. Så, men allerede, nu er det jo ikke det her håndklæde, jeg skal tørre efter med, men allerede, når jeg kommer over med det her, og så skal tørre efter, så er overfladen, den er vildt glat. Så. Må man ramme med plastik og sådan nogle ting med det? Ja, jeg gjorde det derovre, så det ser da fint ud, så, så ingen problemer der. Og hvad med lygteglas og sådan nogle ting? Er det også, det skulle være lige ud af landvejen. Ja. Jeg tror, nu kan vi prøve på rudeglas også, men så vidt jeg lige så tror jeg ikke, at de skriver noget. Bum, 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 bum. Det skal vi nok i den... det undersøger vi. Ja, i den endelige produktbeskrivelse, så skal vi nok lige, om det er på glas også. Så, men umiddelbart, så har vi jo en god forsegling på forruden. Ja, så det er Så det vil jeg sige, det vil ikke lige give mening i det her tilfælde, men hvis nu man ikke har noget rudeforsegning, så er det jo selvfølgelig meget rart at vide om. Ja, lige præcis, så kan man tage den her i stedet for.
Så hvad med jer derude? Hvad tænker I omkring alt det her med nye teknologier? Nu går Anders og jeg og snakker om det. Er det noget I synes er spændende, eller hvad tror I bare det er en hvad kalder man det? En døgnflue. En døgnflue. Altså der er ingen tvivl om at det kan noget. Og så, men det er jo bare et spørgsmål om det er nu. Du måske derude er klar til at springe på det. Altså det her det er jo stadigvæk noget, der er meget ungt. Nu, netop fordi at vi er importører af mærket af Angel Wax, så har vi også en mulighed for at følge lidt med i nogle ting, som man ikke ser, hvis man bare er ganske almindelig forbruger. Og altså der er ingen tvivl om, at der bliver brugt noget krudt på at udvikle det her, og det er noget, som man har startet på for, ja, jeg tror faktisk, de startede på det for et par år siden, så jeg de første samples var rundt. Så det er ikke noget, at man lige har smidt ned i nogle flasker, og så kaldt det et eller andet grafine, og så, altså det er noget, hvor der bliver brugt noget krudt. Så kommer mit gentagende spørgsmål, når man kommer til sådan nogle ting her. Hvad er holdbarheden? Jamen, det er ikke noget, som Angel Wax de lige sådan har skrevet noget om, men det er heller ikke som det handler om, fordi det er jo ikke en lak for sejler. Det er jo en quick detailer. Så det handler om, eller det som produktet, det skal kunne, jamen det er det her med, at vi skal kunne give lakken noget glans, og den forsegling, coating i tilfældet her, som man anbefaler at bruge det sammen med, at den effekt, som det har, at den bliver boostet sådan så, at den er nemmere at vaske igen næste gang, man skal vaske. Så det er det handler om. Så holdbarhed. Det er et ligegyldigt spørgsmål i den her sammenhæng. Det er fuldstændig ligegyldigt. Yes. Det handler om, at vi skal have noget, der er flottere at se på, og nemmere at vaske igen næste gang. Så nu har jeg lige været rodet rundt i det her. Men det er også, fordi jeg taler til dig. Jeg kunne lige mærke, at der var noget der, at vi havde overset. Så, men det er jo rart, at man kan mærke fremgangen, kan man sige. Hvis man så skulle have glemt et spot, så... Absolut. Så fordi den gør det så glat, så kan du rent faktisk finde frem til, hvor det er. Du kan faktisk mærke, hvor det er, hvor du har glemt at påføre produktet. Ja. Så det er cool nok. Så kommer vi bilen igen. Nå, Anders. Inden vi får kigget på bilen, så lad os prøve at se en gang. Nu fik vi taget hele vejen rundt, ikke? Altså, det er jo lige før, man ikke kan se, at man har taget noget af den. Ja, der vil sige, at der er til mere end en behandling i hvert fald. Jeg ved ikke, hvor mange der er til. Hvad vil du skyde på? Jeg vil gætte på i hvert fald 50, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Nå, lad os prøve at kigge på bilen. Altså, der er ingen tvivl om, at det hele det har lige fået et bift. Altså, jeg vil sige, hvis det her det er fremtiden, så vil jeg gerne være en del af det. Altså, det ser... altså, looket er til den her våde side. Det kan være sådan lidt svært at beskrive, men det er sådan rigtig, rigtig godt chaskvort. Så jeg synes det ser godt ud, fordi at man kan sådan rigtig fornemme, nu det er jo en sølvfarvet bil, men man kan altså skyggerne på buer og sådan noget der, det ser sådan meget mere markant ud. Nørdet, I know, men jeg synes bare altså det ser mega godt ud, og det var jo Anders, det var jo nemt at påføre. Nu nåede du lige at være med til den sidste halvdel her, ja, til aftøringsstenen, ja. Der, ikke? Så altså, men det er rigtigt, det var jo på med det på kluden, så fordelte. Ja. På et mindre område, og så tørte af med et tørt en tør mikrofiberklud. Ja, præcis. Så så ingen ben i det. Jamen, det var Atomic Shampoo og Atomic QVD, som når du ser den her, er lige ved at lande inde i shoppen. Hvad synes du om sådan nogle produkter? Lad os høre, hvad du synes ned i kommentarfeltet. Og så vil jeg sige tak, fordi du kiggede med og nåede at kigge med så langt. Vi ses i den næste vlog. Hej!